Det er så Kim, han ligger og læser ude i en park. Vi er ved den olympiske park herude i området. Og der har åbenbart været en masse bueskydnings et eller andet herude. Der er et kæmpe stort træningscenter eller sådan noget lige her i nærheden, og der har nok været noget i anledning af, at det er Golden Week ferie nu her. Det er den første weekend, det hedder Golden Week. Og Golden Week er noget, de holder på grund af en tidligere kejsers fødselsdag. Og det er jo ganske lækkert, at vi sidder herude i parken. Og vi har jo taget bøger med herud, så vi skal læse. Indtil videre så er det blevet til at drikke cola og ja, bare nyde solen. Kim han er gået lidt i gang. Det er sådan set også. Men avisen, den nåede jeg da også lige